Hej med jer alle sammen derhjemme. Så er jeg lige kommet hjem fra Kultur- og Kulturfestivalen, og den var rigtig god i år. Sweethearts, De Kule Kugler og Rock Casino spillede nogle dejlige sange. Tak til dem alle tre. Jeg håber, de ser min YouTube-kanal, dem alle tre. Så vil jeg sige tak til dem for nogle gode sange. Og så vil jeg godt sige, like mine videoer derude alle sammen, og så ses vi bare i min næste video. Hej.